Velkommen, og velkommen, god torsdag. Klokken er 10 over 10. Jeg er nået til det sidste afsnit, sidste episode. Det er hende den onde, der hedder Amber. Hun er en anden pige, som var på den ø, som døde, og så blev forvandlet så til sådan en der, en ond pige. De andre teenager der, de er blevet holdt fanget på øen af hende der, fordi hun kan kontrollere deres tanker og sådan noget, så de kan ikke komme væk. Der var en båd, der var en anden dreng, der var på øen der, hvor der var en båd med en hul i, han er altså stukket af. Jeg ved ikke, om det fortsætter, der er en episode mere, det gør det nok. Så men der er sådan lige... Der er 18 minutter tilbage nu, og den her, og så er der en episode mere. Sæson, ja, der er en sæson mere. Yes, klokken er 10:10 nu. Og skål på det. Der er rigtig dårlig vejr på vej. Storm og cooling, hård cooling og sådan noget. Men bare lige en kort video. Kan I have en god dag også? Skal vi lave en video under 2 minutter? Det er sjældent, jeg laver video under 2 minutter. Jeg har glemt at slukke lampen her nu, det vil jeg gøre. Men jeg vil bare fortsætte med at ligge og kigge på det der. Kan I have en god dag også?